Det her, det er Bo Nørup Andersen. Skolevej 6C, stuen i Taastrup. Telefon 42 54 26 28. Nu skal jeg dele nogle erfaringer med jer. Når jeg ringer til politiet, så har de en rigtig god attitude. Jeg er stor fan af politiet. Jeg bakker op dem. Det er rigtig meget. Det må jeg sige. Jeg er glad for at betale skattekroner til politiet. De har simpelthen hjulpet mig så meget på det seneste. Både med i forhold til gode råd, i forhold til indbrudssikring og i forhold til digital hacking har de givet mig nogle anbefalinger, så hvor jeg ringer ind, og de lagde et telefonnotat, så jeg kan ringe tilbage og vende tilbage på de detaljer, jeg har givet. I går talte jeg også med dem om, fordi jeg har faktisk engang anmeldt noget, som jeg ikke har fået svar på endnu. Og de gjorde det. De havde så god en attitude, at de faktisk skrev, at jeg var en god person. Jeg havde et godt sind, kan man næsten sige. Så det er jeg ret stolt af, at de gjorde det. Det er ikke hver dag, man får ros af politiet. De gør ofte et hårdt stykke arbejde, og burde få en højere løn. Så når de gør sådan, og roser en for ens tilgang og ens attitude, så er der sådan noget om det. Men ja, okay, det gør mine børn jo også, og det gør mine forældre også, og mine venner har det samme indstilling, at jeg er en god person. Verdens bedste far kaldte min eksforlovede mig endda. Og hun har været psykisk og fysisk voldelig over for mig. Og børnene. Jeg er en type, der er introvert og tænker, så det er lidt grænseoverskridende at gå her på YouTube og lægge en video op. Men nu prøver jeg. Jeg fortæller det mig selv. Min hverdag. Jeg sidder foran min Apple M1 MacBook Air lige nu. Jeg sidder foran min Windows 11 computer, som også kører i baggrunden. Jeg har begge dele. Og jeg har 2 skærme. Udover skærmen selvfølgelig i MacBook Air'en. Politiet har faktisk, det var det jeg kommenterede på før, de har givet mig gode råd i forhold til digital hacking, i forhold til, at jeg oplever hacking, som Microsoft har konstateret, forsøg på break-in, som Microsoft citerer sig selv for at sige, eller skrive til mig, på min Apple M1 MacBook Air og min Microsoft Windows 11 computer. Og hvis jeg gør sådan her lidt med munden lige nu, så er det jeg har smerter i hovedet, så jeg er lidt præget i mine mundbevægelser. Og jeg oplever faktisk også smerter i halsen, hvor det strammer til, og jeg oplever også smerter i hjerteregionen. Det er ikke særlig rart, og lægerne kan ikke finde årsagen. Jeg har prøvet 2 år nu. Ja, de har faktisk prøvet at give mig medicin, men nu trapper vi ud af den. Jeg føler, at jeg får det bedre, når jeg trapper ud af den, så den virker ikke, og har aldrig virket. Så det er rigtig rart, ikke at skulle være på medicin. Jeg er en del af mandecenteret. For lige at fortælle om den del i forhold til psykisk og fysisk vold, i forhold til mig og min eksforlovede, hvor hun var gerningsperson alene. Mandecenteret har tilbudt mig et forløb igen. Jeg har været igennem et forløb, hvor jeg har brugt de gange man må. Det er en 5-6 gange af en time. Og det skrev et notat på 16 sider. Hvor vi fortalte om de episoder og den angst og den stress, det er at være så meget på i forhold til en partner, som er psykisk og fysisk voldelig over for børns far over for børnene. Det er rigtig hårdt at se mig stadig. Så nu er de faktisk tilbudt mig et forløb igen. Ikke fordi jeg skal bo på mandecenteret, men faktisk fordi, at de har tilbudt mig et forløb med rådgivning igen. Måske kommer der også noget juridisk ind over. Så det er rigtig godt. De er gode på mandecenteret. Og erfaren. Og nu taler jeg om politiet. Det kunne de måske godt. De kunne da godt have et samarbejde med mandecenteret, når jeg går der. I forhold til den psykiske og fysiske vold. For det psykiske vold kan godt blive overset. Og jeg tror, jeg har oplevet det 1200 gange, eller 2300 gange, eller sådan noget psykisk vold. Og det sidste blev så slemt, så jeg havde sår på armene. Og min eksforlovede kastede en mobiltelefon. 40 cm fra min datter på 2 års hoved. Og hun gik helt næsten i chok og klamrede sig til mig. Det er hårdt. Især for børn.
deres far. Jeg har 2 børn, som jeg har med min eks. Altså, det har jeg som børns mor. Jeg har kun børn med én partner i mit liv. Og jeg har ikke haft så mange. Så jeg er til langvarige forhold. Og det var så desværre ikke det bedste forhold for mig i længden. Vi gik fra hinanden 3. august 2022. Ja, det er hårdt. Mandecenter er et krisecenter for mænd, der har været udsat for vold. Og de behandler kun mænd, der har været udsat for vold. Så det er hårdt at indse, at man har været udsat for vold, imens andre ikke rigtig har opdaget det. Men da hun gik fra min eksforlod, så kom mine venner tilbage. Og det er rigtig godt. De er glade for mig, og jeg er glad for dem. Jeg vil ikke undvære dem. Ligesom jeg ikke vil undvære mine børn. På nogen som helst måde. De er mit et og alt. I morgen skal jeg i sommerhus med mine børn. Sammen med min familie. Min bror, min svende, min nevø på 1 år. Og mine forældre, min mor og far. De er stadig sammen. Alle sammen. Jeg skal hente dem kl. 10 hos deres mor. Altså børnens mor. Jeg glæder mig, og jeg ved, at de også glæder mig. Det har de allerede sagt. At vi skal spille spil, og vi skal lege, og vi skal også se en Disney-film, eller sådan den stil. Så skal vi lege have med nogle bolde, og grille, og spise god frokost, når vi kommer ned i sommerhuset. Hvor min familie allerede er der. Og børnens familie selvfølgelig. Børnens familie, og jeg er fra Næstved. Og lige nu bor jeg i Taastrup med børnene. Og det kan børnenes mor også. Vi havde hus sammen i Taastrup, og det er blevet solgt 1. april 2024. Hvad skal jeg fortælle om mig selv? Jeg har vundet nogle priser sammen med mine teams, når jeg er tidligere webmanager. Og det er mit erhverv, det er mit fag. Webmanager er uddannet fra IT-universitetet med en diplom i IT for selvlærte. Det vil sige, at jeg tog en test for at komme ind. Og den bestod jeg. Det er sådan en form for mentortest. Jeg tror ikke, det hedder en mentortest, men det er en form for mentortest for at komme ind på studiet. Når man ikke har nogen IT-uddannelse som baggrund, eller bachelor som baggrund. Og jeg vandt en pris for årets intranet inden for Sitecore, som er et af de største enterprise CMS-systemer, det vil sige hjemmesystemer. Så vandt jeg også en pris inden for, faktisk inden for WordPress. Den er jeg ret stolt af. Årets WordPress hjemmeside med fokus på mobiloptimering. Den vandt jeg i næste kommune. Kommunen vinder ikke så mange priser inden for CMS-systemer, men det gjorde vi. Vi vandt 2 kæmpe store priser. Den ene i Bærecenteret med mange mennesker, hvor jeg var oppe på scenen og tage imod. Den anden pris, det var det spøjst. Jeg er ikke sådan en, der går op i kendis eller sådan noget, men det var Anders Lund Madsen, der overrakte prisen til os. Mit team og mig. Jeg var webmaster på projektet, og der var også en projektleder, som også en teamleder for kommunikationsafdelingen, hvor jeg var ansat på det tidspunkt. Og så var der en webredaktør. Og vi havde en hel webredaktion på cirka 15 mennesker, som drev projektet. Jeg vandt også en international pris, og det gjorde os Abekian. Abekian AS, som er Danmarks bedste IT-arbejdsplads, der er blevet ansat. Og de er lige blevet kåret som den nummer 2 på listen over bedste IT-arbejdspladser. Jeg kan have lige smerter i hovedet igen. Jeg får gøre min mund sådan der. Jeg er ret stolt over at have arbejdet hos Abekian, indtil jeg blev sygemeldt på grund af stress. Jeg gjorde simpelthen det. Jeg var for meget på i forhold til børnene. Min eks forlod sygeplejerske. Hun arbejder om natten, så jeg puttede børnene og tog barns sygedage. Og dem har jeg haft cirka 100 barns sygedage sammen med børnene. Og jeg har også... hun skulle møde kl. 22 om aftenen. 23-22 stykker.
Så jeg har puttet to små børn. Mit ene barn, min datter Laura, hun er fra 220, og min anden datter, hun er fra 216. Og det her, det var så i 2020, og hun har haft nattevagter, imens børnene har været små. Næsten hele deres liv. Så det har jeg stået for. Og det er jeg rigtig god til. Jeg er rolig og tålmodig og godhjertet, og er en forælder, der er på gulvet sammen med børnene. Og leger med dem, aktiverer dem, synger med på sangen og danser, og ja, de mest afspillede sange på min Spotify gennem flere år har været børnenes børnesange, deres favoritsange, som så også er en del af mine favoritsange på Spotify. Ellers så hører jeg mest glad musik, house, dance, dansk pop. Og så hører jeg podcast, PL-showet med Jørgen Roing Larsen, som er en tidligere kollega. Fordi faktisk, da jeg gik på handelsskolen som 17-årig, startede en hjemmeside, der hedder oldtrafford.dk. Den hjemmeside har 1,2 millioner sidevisninger om måneden, og 80.000 unikke besøg om måneden. Det er ret mange. Og den er ældre end YouTube, ældre end Facebook, ældre end LinkedIn, ældre end Twitter, og den eksisterer stadig. Det er et projekt, jeg er ret stolt af. Og vi havde et frivilligt crew, vi kaldte det crew, det er personalet, kan man sige, skribenterne, som skriver nyheder og debatforum og sociale medier og podcast og alt den slags. Rejser til Manchester og popguide og hvad der ellers er til, når man tager til Manchester. Jeg drikker ikke selv alkohol, så det kan jeg ikke tale mere om. Jeg har ikke så meget mere at fortælle, når nu skal det her på YouTube. Og så håber jeg, at nogen ser det. Det kan man jo se, hvis nogen ser det. Så det glæder jeg mig til, at se, at nogen ser det her. Det var en lille diskussion om mig og min familie, mine børn, og hvad jeg har gjort af bedrifter. Og forresten, prisen hos Abakiren, det var en international Oscar, kalder de det, inden for Microsoft Partner på deres hjemmeside. Og det var også sammen med mit team. Jeg er god af det, og hold mig. Hej.